Nu skal vi komme til S. Og hvordan er historien for S? Den er fuldstændig identisk. Så jeg behøver næsten egentlig overhovedet ikke skrive op. Jeg skal skrive en lille smule. Stor S er jo så summen af de små S'er, bortfra det kan man næsten ikke se, hvad det er små og stor S. Og igen, selvfølgelig er længden af den vektor, den er kvantiseret ligesom den anden. På streg. Og hvordan finder vi? Den der stor S-kvantetal, den finder igen med Clebsch-Gordan. Så det gider jeg virkelig ikke skrive op. Det er også Clebsch-Gordan. Det, der er lidt anderledes, er symboler, eller hvordan man i termsymbolen markerer nu, hvad man har. Her havde man angivet direkte oversættelse fra værdien af L til et eller andet symbol. Så det symbol fortæller direkte, hvad L er. Her gør man det ikke. Her snakker man om, hvor mange MS-værdier man har. Fordi her har jeg også, ligesom den er, har jeg selvfølgelig også, man også den skriver den. Herhen, jeg har selvfølgelig SZ er MSH streg, og jeg har MS-værdier, hvor mange er der? Generelt. Det er 2S plus 1, rigtigt, fordi den løber fra S, S minus 1, helt til minus S, det vil sige, det er 2S plus 1 værdier. Og hvad betyder det egentlig, at det er 2S plus 1 MS-værdier? Hvad er en konsekvens af det, hvis du tænker med hensyn til de tilhørende bølgefunktioner? Det er det samme også her med ML. Der er også 2L plus 1 værdier. Ja, hvad nok? Ja, altså de er, så længe vi ikke har monadfald, er de tilhørende bøllefunktioner udartet. Men i første omgang, der er 2s plus 1 forskellige bøllefunktioner. For hver stor MS-værdi er der en anden funktion. Og de adskiller sig i form, de ser helt anderledes ud. Jeg skal nok komme tilbage til den om et par minutter. Men de er, og hvis der ikke er noget monadfald, så er det udartet. Godt. Det der her, 2s plus 1, den tal, det kaldes multiplicitet. Multiplicitet. Som er bare et fint ord for, hvor mange er der. 2s plus 1 er der. Så multipliciteten og den værdi her, er hvad man rent faktisk bruger nu. Det er det, hvad man snakker om. Når man siger, at der kan være to elektroner i den samme tilstand, så mener man faktisk to forskellige tilstand. Nu skal jeg lige definere, hvad mener du med at sige, at der er to elektroner i den samme tilstand? Det synes jeg bare, man sådan har sagt. Du kan sige, at der er to elektroner i den samme orbital. I den samme rumlige orbital. Fordi du kan have en med alfa-spin og en med beta-spin. Så har du to elektroner i rum og metal. Det giver dig så en to elektronfunktion. Pernille? Jeg tror, tænker du ikke på, at netop elektroner ikke kan være i samme altså tilstand? Ja, jeg ved heller ikke helt, hvordan man vil definere tilstand, men jeg tror, altså, om bosoner og laser, så siger man jo, at de godt kan være i samme tilstand. Så jeg tror, at tilstanden skal beskrive det hele. Ja, det var rigtig godt. Lad os lige tage det med tilstand. Vi kommer godt nok tilbage til det, men lad os lige tage det. Hvad mener man, hvis man snakker om tilstand? Pernille? Altså, de har samme energi. Ja? Ja. Hvad har de også? En tilstand er én bøllefunktion. En matematisk funktion.
Hvis to elektroner er den samme tilstand, så bruger jeg den samme matematiske funktion til at beskrive de elektroner. Og for en enkelt elektron er det jo det er en lille psi, en orbital, men en spinorbital. Det må jo altså være en spinorbital. Og der er Pernille fuldstændig ret. Det er fermioner, og fermioner, siger også Pauli, de kan ikke være i den samme spinorbitaler. Jeg kan ikke have to elektroner, som beskriver i den samme spinorbital. Også i en mange elektron bøllefunktion. Hvis jeg har et eller andet, bare simpelthen heliumatomet, hvor jeg har to elektroner, de to elektroner, jeg kan ikke bruge den samme spinorbital til begge to elektroner. Det siger Pauli. Og vi skriver mange elektronbøllefunktioner som Slater-determinanter. Og hvis jeg bruger det samme spinorbital, så har jeg to rækker, som er ens i min determinant. Determinanten er 0. Det er jo indbygget, at jeg ikke får det. Det kan også være en mange elektron tilstand, men en tilstand er altid en bestemt bøllefunktion. I modsætning til et niveau eller en term. Et niveau kan være flere bøllefunktioner, som godt har det samme energi så. Og en term er endnu flere. Men en tilstand er altid en bøllefunktion. Godt. Og den her multiplicitet rent faktisk fortæller os nemlig, hvor mange tilstande der er i en term. Og dermed hvor mange forskellige bøllefunktioner er, fordi hver ms-værdi svarer til en bøllefunktion. Hvis jeg angiver den store ms, eller også lille ms, her vil det jo lille ms, er det jo, hvis der er lille ms plus en halv i en spinorbital, så er der en alfa-spinfunktion, som jeg har brugt her. Hvis jeg siger ms minus en halv, så er det en beta-funktion, som jeg har brugt. Og alfa og beta forskellige, så der er to forskellige bøllefunktioner, som jeg har der. Tilsvarende også med mange elektronsystemer og store ms, der er de spinfunktioner godt nok mere kompliceret, men det er forskellige. Så for hver ms-værdi har jeg en anden Slater-determinant for eksempel. Ja. Så når man siger, at der kan være med de to elektroner, så mener man, at der kan være to elektroner i det samme rumlige tilstand, hvor spinfunktionen så er anderledes. Yes. Godt. Til det multipliciteter der. Multipliciteten, den kan altså være 2s plus 1. Det laveste værdi i multipliciteten er så åbenlyst 1. Jeg kan have 1, 2, 3 og så videre. Og de får så navne. Singlet, duplet, triplet, kvartet, kvintet, hekstet, sextet, heptet og så videre, oktet. Det er bare, hvor mange der er. Så hvis jeg hører et eller andet singlet, så skal jeg tænke på, okay, der er en funktion. Triplet, der er tre funktioner. Nej, det fortæller dig, hvor mange forskellige ms-værdier der er. Okay. Ja. Så lad os tage et eksempel. For spin. To elektroner. To elektroners spinfunktioner. Dem skulle vi... Hvis jeg vækker klokken 12 om natten og spørger, hvad er to elektroners spinfunktioner, så forventer jeg, at de svarer. Det kigger vi på. Vi samler bare først. Kan I komme med nogle forslag? Med alfa 1, beta 2, og så skal man komme frem, så vi får en antisymmetrisk. Rigtigt. Så lad os lige samle nu først. Hvad er de? Hvis jeg skal have to elektroner, og hver skal have en spinfunktion? Alfa 1, alfa 2 først. Alfa 1, alfa 2. Ja. Beta 2. Og så, hvad vil jeg have? Beta 1, beta 2? Ja. Beta 1, beta 2. Alfa 1, beta 2, og så den sidste. Og så den sidste, ja. Beta 1, alfa 2. Hvad er masseværdien af den? En. En, ja. Den der? Minus 1. Her er den der.
Den har 0. Og den? Den har også 0. Godt. Er de der gode nok, som de er? Nej. Nej. Vi skal have de der lineære kombinatorer, fordi de er jo ikke... De er, viser ikke nogen permutationssymmetri. Hvis jeg bytter elektronerne, så får jeg ud af den, får jeg den her. Og jeg vil gerne have dem, at de opfylder permutationssymmetri. Så jeg laver en pluskombinator her. Det er et alfa 2. Ja, lad os bruge den anden. Og jeg laver den minuskombination her. Alfa 1, beta 2, minus. Godt. Det ændrer jo ikke på MS-værdien. Fordi den har 0, og den har 0. Godt, og så er det vi i tirsdager. De tre var under permutation. Er de? Lige gerade. Er de lige gerade? De er symmetrisk, og den er ulig. Så den er, det er det, de tre er symmetrisk. Symmetrisk, og den er antisymmetrisk. Der er tre. I kan se, der er en MS-værdi. 1, 0, minus 1. Så hvad er S? Så de tre. Et. Altså den skal være mindst være et. For hvis jeg har en MS lige med et, så skal jeg jo S mindst være et. Det kunne i princippet også være to. Men så mange. Jeg kan, der er jo ikke flere to elektroner spinfunktioner. Og hvis det skulle være en med S lige med to, så skulle jeg have flere funktioner. Det var mig, som fortæller om, hvad klokken er. Yep. Så den er 1. S lige med 1. Og det er S lige med 0. Det er 3. Det er de triplet-funktioner. Og det er singlet-funktioner. Godt. Det var S koblet sammen. For elektroner er de der to elektronspinfunktioner, det er de eneste, som vi kommer til at se isoleret. For elektroner er også altid et eller andet orbitaler. Og jeg har også altid L. Og jeg skal i princippet finde den totale bøllefunktion. Og den totale bøllefunktion for to elektronsystemer kan man skrive det separat, som jeg går i tirsdag, som en rummelig del gange en spindel. Det kan man ikke mere for tre elektronsystemer. Der er det blandt sammen. Fordi jeg skal jo skrive det egentlig som en produktfunktion med spinorbitaler. Og der kan man ikke adskille dem mere. Men vi kommer til at kigge på dem en gang til, når vi kigger på kernspin i allersidste uge 7, hvor vi skal kigge på NMR-spektroskopi. Der har vi jo protoner for eksempel. Der er også spinhal. Der er også fermioner. De har også spinfunktioner. Det er præcis de samme. Spinfunktioner. Det er også bare en fermion og spinhal. Hvis der er to fermioner, hvis jeg har to protoner ligesom i vand, hvad er den samlede spinfunktion for de to protoner i vand? Det kan jeg gøre her. Eller hvad er den samlede spinfunktion i hydrogen? Atomet. Ja, slutter. Hydrogenmolekyl. Dihydrogen. H2. Der er en triplet og en singlet. Det er orto- og parahydrogen. Det er de to, hvordan de to kernespin er koblet sammen til enten en singlet, er triplet.